det endte så med, at Brøndby kom på banen, og de var ved at sælge Lars Elstrup, som spillede angriber. Så de kom på banen, og de købte mig faktisk fri dernede uden større problemer. De havde jo lige startet med fuldtidsprofessionel fodbold et halvt år før, så de var lige pludselig lidt op i en anden kategori end de andre klubber herhjemme. Kim Vilfort, du besøger Holstebro i dag i anledning af det her erhvervsklub-arrangement. Allerførst, hvad fik dig til Holstebro? Jamen det er jo en del af den aftale, vi har lavet med de regionalcenter, vi har, at vi har først og fremmest noget i forhold til træning, som selvfølgelig er fodbolddelen, som jo i bund og grund er den vigtigste del. Men der er også nogle andre muligheder i forhold til andre, der kommer op, og som jeg gør i dag, eller nogle andre aktiviteter, som kan bidrage med nogle ting. Ja. Du har i gennem et stykke tid været talentansvarlig for Brøndby. Hvad er det for en filosofi, man har på talentområdet, som nu også skal til at smitte af på Strobold? Jamen, så vi har selvfølgelig nogle idéer om, hvordan vi vil spille fodbold, som det har vi altid haft i mange år, som jo jævnligt bliver justeret, og nu har vi fået Thomas Frank ind, som jo er en rigtig dygtig træner, og som også interesserer sig voldsomt meget for det, der foregår nedad, for at få det til at hænge sammen. Så det er jo selvfølgelig den filosofi om, hvordan vi vil spille, og som vi også godt vil ud og vise, og som vi godt vil smitte af i nogle af de miljøer, som ikke har samme ressourcer, som vi har i forhold til træner og i forhold til at have tid til det og fordybe sig i de ting der. Så på den fodboldfaglige del er det jo det, der er en del af det hele. Ja. Vi har jo allerede besøg af jeres første træner, U17, ligatræner Søren Juhl, der var ude og besøge drengene. Er det også noget, vi kan opleve dig være garant for, eller hvad er din rolle i det her projekt? Jamen altså, min rolle er også over, jeg er rent administrativ omkring det, og er en del af administrationen i forhold til ting, så trække trådene og få planlagt nogle af tingene sammen med Per Rud og med de andre, og selvfølgelig også med trænerne og hvem der ellers er med. Vi er jo efterhånden rigtig, rigtig mange, hvor vi har flere og flere, skal vi sige, eksperter til de forskellige ting. Så jeg er på den overordnede administrative del, sådan på lederniveau, hvis man kan sige sådan, og fordeler lidt de forskellige ting, der nu skal fordeles. Ja. Du er som sagt i dag i forlængelse af et erhvervsklubarrangement. Hvad du har fortalt folkene, der sidder inde på den vej? Jamen temaet i dag var jo at fortælle lidt om min fodboldkarriere i de mange år, den har varet, og det er jo, i og med at jeg har været heldig at have en rigtig, rigtig god 20-25 år som fodboldspiller, så synes jeg, der kan være rigtig meget at fortælle, og har heldigvis haft nogle rigtig gode oplevelser undervejs. Hvordan synes du, sådan taget betragtning af, at det er en Danmarks klub Holstebro, hvordan synes du alligevel setupet har været omkring sådan et arrangement her i dag? Det ser jo rigtig fint ud, og kender jeg jo ikke dagligdagen herovre og sådan noget, men vi ved jo selvfølgelig, at Holstebro har også været højere op, så, og har ambitioner om at komme tilbage igen på det niveau. Og der er setup'e ude omkring, skal man jo ikke undervurdere i forhold til det. Så det, der er jo i den er vigtigt, og det var jo vældig hyggeligt derinde, det er jo at få alle med, både skal vi sige, fodboldholdet, fodbold er stadig i den centrale del, men omgivelserne skal jo også med, og det kan være mange forskellige, det kan være tilskuerfaciliteter, det kan være de sponsorer, der skal med ind over, og så man får nogle folk, der støtter op og bakker op omkring klubben. Så derfor er sådan nogle arrangementer jo ikke uvæsentlige i forhold til det, fordi det er på den ene side er det ikke helt nok at bare have et fodboldhold, der skal også nogle andre ting, hvis det skal holde i længden i hvert fald. Og du har været med til at bidrage til, at vi i hvert fald kunne være med til at smække kul på serviceniveauet og hive et navn til, som er tidligere europamester, hvilket vi også lige fik vendt lidt derinde. Men tusind tak for interviewet i hvert fald. Ja, velbekomme. Programmet sponsoreres af Hancock, til dig, der kan smage forskel